Hey, hvad så der? Hipster Bros her. I stiller spørgsmålene, og vi svarer jer. Første spørgsmål. Læser krigsbasen op. Yes, det tager jeg lige her på Mobilos, som vi får tilsendt fra andre mennesker rundt i landet. Og Uganda. Og Uganda. Ja. Det er fra Alberte Schultz, som skriver: Hej Hipster Bros. Jeg har lige fået kæreste på og er super glad for ham. Men han ved ikke, at jeg mangler en fod. Hvad gør jeg? Ja. Altså det med at mangle ting, det er jo sådan lidt med mit område faktisk. Ja. Fordi altså, jeg havde jo det med, at jeg fik jo egentlig spist min ene klunk af gris. Og så kom fik jeg også skåret min anden klunke af, som så blev spist af en hamster. Men lige med en fod, det har vi sgu ikke hørt om. Det er lidt for ekstremt, synes jeg. Men hvordan kan han ikke have lagt mærke til det? Du går vel med krykker eller har jeg sådan en jernfod på eller sådan noget? Eller trappe i, det ved jeg ikke, hvad man bruger. Jeg ved ikke, om det er Terminator. Om man er Terminator. Det står der. Nej, jeg tror ikke, om man er Terminator. Men hvis vi nu går ud fra, du er Terminator, så bare hold det for dig selv. Ja, ja. Han kan jo ikke se, at du mangler en fod. Nå, vel? Men mindre den begynder at snakke. Fordi det er en robotfod. Det har man jo hørt om før. Ja. Og den så går fuldstændig amok. Ja. Sparker alle i hovedet. Sparker den anden fod, fordi den ikke er samme race. Ja. Det er noget slemt noget sådan noget. Så vores spørgsmål, hvis det kan gemmes, så gem det. Hvis det ikke kan, så sig sandheden til ham. Eller hug hans fod af. Så er I på lige fod, kan man sige. Fantastisk. Den tager du. Det næste spørgsmål er fra Arne Nukaput, som skriver: What up hipsters? Jeg ville høre, om I havde nogle erfaringer inden for bjerggedridning i de østrigske alper. Ja, vi var jo på skitur engang, hvor vi glemte ski. Så vi tog fandme 2 geder hver under begge sutter, ikke? Så var vi vel os fast i hornene der, kørte derned af. Det gjorde sgu ondt, når man faldt af. Så skulle vi også finde et par nye geder, fordi de andre stak jo af. Men det var sjovt, når vi var ude i overpist. Ja, det var det var sjovt, faktisk. Fordi vi kørte ikke ned. Bjerggederne gik op af bjerget. Så det var faktisk mest opad. Vi kørte overpist opad. Ja. Vi kørte faktisk oppist. Det kan man faktisk godt sige. Så det var sådan set egentlig det, vi gjorde. Ja. Det var fandme en god gede. Det var det. Hvad var det? Bertil og Tilde. Og Tilde, ja. De var søde, var det. Ja. Nå. Så ja. Næste spørgsmål. Vi springer videre. Jeg snupper lige mobiler til, hvor vi jo får spørgsmål ud fra. Det er et spørgsmål fra Lise Sørensen Ågren Torsten Andersen, som spørger. Det lyder næsten kongeligt. Ja, det kunne godt være, det var en prinsesse, men jeg hører Hvad siger hun? Hun siger: Hej Hipster Bros. Jeg har tekniske problemer. Min søn, han sad og legede med min computer, da han lige pludselig kommer til at sluge både lydstik og hardware fra computeren. Hvad gør jeg lige her? Du skal simpelthen drenge op gattet af, og så hele vejen op, så er du sikker på at kunne få det lydstik ud. Fordi at vi alle sammen ved godt, at det lydstik er pissedyr i verden. Elgiganten, det koster måske 1000 kroner. Det er jo ikke. Du vil altid lave en ny baby. Ja. Det er bare gratis, ikke? Det er gratis. Det er gratis. Og hvis du nu lader være med at sige til nogen, du har skåret barnet op, så er der ikke at finde ud af det. Og du får dit lydstik og din hardware igen. Send dem til Kina. Ja, dyrene, de er pisse gode til at købe endnu bedre lydstik. Det var vist alt for denne gang. Tak fordi I så med. Det var Hipster Bros her. Hej hej.